Hibosa! Så er det tid til, at Gibbocraft laver en lille livestream. Her klok... Benjamin! Nej! Hold nu kæft. Ja, mig og Ben livestreamer 8:30, cirka. Vi er ikke helt sikre på, hvad vi vil spille endnu, så skriv ned i kommentarerne, hvad I har lyst til at se. Noget, du vil tilføje, Ben? Nej, vi skal skrive, hvad vi skal spille. Nå, men 8:30, skriv ned i kommentarerne, hvad vi skal spille, og så finder vi ud af det. Ja. Vi ses 8:30.